Ja, vi byder velkommen her i Natteradioen. Det er mig, der er nattevagten, og jeg hedder Peter. I dag skal vi snakke om kultur, og vi har to mennesker i studiet, som er vidt forskellige. Jeg byder velkommen til dig, Trucker Åge. Og så byder jeg velkommen til dig, Peter, som er Trucker Åges kontaktperson. Det her studie, det er et stort rum, hvor jeg sidder her ved pulten lige nu med høretelefoner og snakker ind i en mikrofon. Og nede bagerst i rummet har jeg skabt til en slags cafémiljø. Og det er der, jeg har placeret mine to gæster. Og der vil jeg nu gå ned. Så hvis lytteren nu mærker en lidt anden lyd, så er det ikke fordi, at der er noget i vejen med deres radio, men simpelthen, jeg går længere væk fra mikrofonen. Peter, nu er det her jo et kulturprogram. Så det handler om det nye kunstmiljø, hvor regeringen har sørget for, at kunsten kan nå ud i andre grene end lige de støttemodtagende kunstnere. Yeah. Og du har jo søgt om 2 millioner. Ja, det må det have været. Du har søgt om 2 millioner, og du har fået de 2 millioner. Yeah. Og fortæl mig så, hvad det er, du har brugt projektet. Jamen, det er jo et godt projekt. Det er jo også det er jo derfor, at vi har fået de der støttepenge. Det er fordi sådan en som Åge, han i hans situation, der kan han komme ind faktisk på et professionelt galleri og udstille hans tanker og hans historie, som han... Hey Peter, prøv lige. Ja. Skal vi da sidde og snakke hele tiden? Jamen, vi skal bare lade være, jeg har set det før. Så. Har du noget? Nå, undskyld. Hvad var spørgsmålet? Og hvad er det så, du udstiller? Jamen, jeg fandt jo ud af, efter jeg blev færdig med at køre lastbil. Jeg kørte jo Scania i her mange år faktisk, Gæs og Rostock, og så tilbage igen. Jeg holdt bare stille ombord på færgen med lastbilen, og sejlede i pendulfart frem og tilbage fra Danmark til Tyskland. Men på en af de ture fandt jeg ud af, at jeg havde et særligt talent. Og hvad var det talent? Ja, det skal ikke være nogen hemmelighed, at jeg fandt ud af, at jeg kunne arrangere toiletpapir i en sådan orden, at det dannede et farverigt maleri. Men sig mig engang jo... Men det var allerbedst. Jeg vil lige sige, at det var faktisk allerbedst, når der havde været høj søgegang og ting, så der var mange flere farver at arbejde med. Og det var faktisk der, jeg stod ind i første gang. Ja, der var noget søsyg, om man må sige. Jeg skal nok indrømme som den allerførste, at jeg var næsten grøn i hovedet. Han brækkede sig hele dagen lang, som man siger. Altså, og det er også det, at dit første maleri på færgen opstår. Fordi jeg faktisk brækker mig ud over, at de lavede. Ja, det er korrekt. Jeg bliver nødt til at afbryde jer lige her, for vi har vist en lytter igennem. Ja, det er meget spændende faktisk. Jeg har tit tænkt på, hvordan sådan en telefon virker. Ja, men det er vist Jesper, vi har igennem. Ja, goddag, det er Peter Kvist. Ja, hej Jesper. Alt det, jeg snakkede om, det har jeg skrevet en sang om. Du har skrevet en sang om det? Giv mig den så, piger. Den anden dag drog jeg ud i skoven. Tilfældigvis der så jeg en, der hed Knud. Jeg siger det ikke fordi det rimer, men det er saftsus med sand. Og han havde taget en repstige med. Tilfældigvis havde jeg en økse i en rygsæk. Lige så forberedt som du har lyst til. Men når du går i skov med mig, så er det det, der er kys til. For jeg kysser dig op af alle træer, om du er mand eller kvinde eller hund. Jeg er ligeglad, jeg vil bare have dig, og du skal have mig i din mund. Tilfældigvis havde jeg en økse i en rygsæk. Tilfældigvis havde jeg en økse i en rygsæk. Trucker, hvad
hvad er din svar? Jamen altså, min umiddelbare reaktion, det er faktisk, at det minder mig om en gang, jeg lå 54.549 sømil vest for Kinas kyst. Og der lå jeg i den her lille 2 cm tyk skumgummibåd. Jamen, det er fuldstændig komisk, når jeg nu tænker over det, altså. Kender I det der, man kan få sådan noget hvidkål, sådan en hvid flamingokasse fra Gaza? Det var sådan en, vi sejlede rundt i, og det eneste, vi havde padlet med, det var en porre. Altså, det var en tør porre. Ja, det var helt grinagtigt. Jeg bliver sindssygt, når jeg snakker om det nu. Så din værve, må jeg sige. Har du det godt, Rode? Hvor er du henne, Rode? Du taler så mærkeligt, Rode. Jamen, jeg bliver fuldstændig ked. Hvorfor har du så nogle mærkelige stemmer? Jeg tror, vi slutter herfra. Kan I hygge jer? Stanleys Kaffebar er snart tilbage på en café i nærheden. Lækkert. Jamen, jeg tror, det er slut, ikke? Ja. Ej. Det